Nu skal vi lære at gange på kinesisk. Vi starter med at sige 13 gange 15. Fordi det her er et et-tal, så laver vi en streg. Og fordi det der det er et tretal, så laver vi 3 streger. Og fordi det her så er et et-tal, så vender vi om og laver en der. Og fordi det her er et femtal, så laver vi 1, 2, 3, 4, 5. Og så deler vi det op. Sådan der. Og 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, det er rigtigt. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Og så siger vi, så skal vi regne det ud, og vi tæller det bagfra, fordi at det gør man 5. Og så fordi at et-tal det her, så plusser man det sammen med 8, og det bliver 9. Og det bliver et et-tal, fordi det er et et-tal. Og så tager vi lige et andet eksempel som 111 gange 121. Og vi tager en streg her, og en streg, og en streg. 1, 2 og 3. Og det her det er et tal, så vi tager et et-tal her. Og det der det er 2, så vi tager 1, 2. Og et et-tal her. Sådan der. Og så tager vi den der. Der. Og så tager vi der, tror jeg det var. Der, okay. Vi sætter den der. Og der sætter vi 1 og 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Og 1. Og vi tager bagfra igen. 1, 3, 4, 3, 1. Det er ren magi. Slut på et finale.